de para ver si me preocupa. Thank you.
Thank you.
Hello, Johnson. Dubbel nee deel. Fan, hoeveel verrichten hebben ze? Thank you.
I
I
Thank you.
Ja. See you.
Yeah.
Det är helt super. Thank you.
Die Lampen. Ich muss holen. Thank you.
Det er tredje gang, jeg rager forbi. Og jeg skal ikke engang tømme på. Ej, det gør det ikke bedre. Nej, det gør det ikke. Du må til at vide det. Thank you.
I
6. Thank you.
Gather
Jeg gør det selv. Det kan jeg også godt. Det kan jeg også. Vi har den på video. Det er jo en Facebook. Så er det værd, at man står i vagt med kælden. Ej, ej.